var ikke enig i, at Formel 1 er en sport. Hvor der så var en, der sagde, det er faktisk fysisk hårdt at køre bilræs. Nå ja, fordi man strider med sine små fingre og bevæger hovedet lidt. Ja, selvfølgelig er det det. Altså, det er jo ikke dig som person, der bevæger sig 200 km i timen. Fordi så skulle man jo ikke bruge den skide bil, vel? Jeg mener heller ikke, at e-sport er en sport. Hvor Søren Michael så svarer, der bliver brugt mange timer i fitnesscenter, når det kommer til e-sport. Okay, fair nok. Jeg begynder i fitnesscenter, så jeg kan bruge mine fingerspidser lidt bedre. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen. Man skal lige huske at være varsom over, hvor højt man skruer lyden op, når man starter videoen. Fordi sangen starter først 8 sekunder inden. Jeg fattede jo ikke en skid af, hvor lyden var, så jeg skruede jo helt op, hvad jeg kunne. Og fik det største chok af mit liv. Men hvem skruer også lige højt op for en af Alberts sange? Jeg håber, man den er god. Ja. Ingen. Men Albert virker meget genert over at møde Ulla i videoen. Du skal bare være ligesom ham der TV2-rapporteren. Ulla! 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 Prøv lige at overveje, hvor akavet det må være, når Ulla hun spørger. Hvad var det første, du tænkte om mig, Albert? Jamen, da jeg sad og kiggede på dig der bag busken. Kiggede du på mig bag en busk? Oh yeah! Hvis vi kigger nærmere på musikvideoen, så lærer vi, at Ulla sælger is. Og den eneste grund til, at vi har solgt is, det er sgu da på grund af de lækre damer, der står og danser der bagved. Ikke noget personligt, Ulla. Albert! Hallo! Prøv lige at sælge de piger der bagved dig. Og så vælger du Ulla? Nå ja, okay. Alle sammen, lad os lige få noget på det rene, ikke? Den eneste grund til, at Albert vil være sammen med Ulla, det er sgu da på grund af, at hun er styrtende rig. Prøv lige at se størrelsen på den villa der. Altså, IQ Millers dukkehus har sgu ikke en skid på det der. Albert, kan du huske emoji-sangen? For det kan vi. Glem nu ikke den pige, du vil have i den video, vel? Hvorfor svarer du mig? Bare send en emoji! Uanset hvad du fortæller hende, Albert, så finder piger altid ud af sandheden. Altid. Er du sammen med hende? Okay, så må du hygge dig med de der slattende patter ud over ansigtet. Men god sang, Albert. Nu ved jeg da i hvert fald, hvem jeg skal skylde skylden på, når jeg ser et barn komme rendende ned og synge den her sætning. Kilder ind i Københavnerstang. Jeg sværger dem, der blev hørt til den her musikvideo. De læste ikke en meter af manuskriftet. De ville bare være sammen med Albert. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. I kan vise det ved at smide videoen et like og måske dele den med en ven, så de også kan få et godt grin og subscribe for flere videoer i fremtiden. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi næste onsdag kl. 4. Hej hej! Ulla! Ulla!